lige heroppe. Nå. Yakatsabi. Er det her ved træfælderne? Og der er et bånd nok, ikke? Jeg ved ikke noget. Jeg mener, gigabyte nok. Og vi har 4. Nå, nu skal jeg tage på den her af, men ikke helt endnu. Nej. Sådan. Jeg var bange lidt der. Så. Nu skal vi afsted. Hold den lige. Det er sådan der. Inte i banan. Banan. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke... Ja, nu får vi fart på. Det er en bold, der efter os kom, så ja. Det er ham der fra campingpladsen. Ja. Jeg har set ham, han er også der. Han er alle vejene, der er noget mystisk ved ham. Bremse på meget, det behøver du ikke. Jeg kan ikke lide det. Næste gang vil jeg styre. Nej. Det bliver bare sukker på. Nej. Heller mig lige lidt høre. Jeg elsker det der. Det er fedt, Sverige. Det er okay, det her. Du skal drejes. Pas på her. Lige herinde skal man altid bremse. Så kan man godt få bare på, ikke? Ej, ikke i ører, mand. Jeg er ikke den, der skriger. Jeg kan godt lide at sætte. Okay, pas på. Du falder op i det. Okay. Jeg tror, det er den sidste her. Lidt højere op med kameraet. Du kan ikke se helt på internet. Jeg kan ikke engang finde at skrive, min stemme er sådan lidt i overgang. Så, du skal fart på. Kom da. Nu er vi ved at være enden. Mål! Det var sjovt, mand. Det skal jeg tage en bane lige.